kommer så Lasses margarine. Okay. Så starter vi ny verden. Yeah. Han kommer bare nogle gange med sådan nogle mærkelige tegn. Yeah. Ikke caps lock. Okay, stop lige. Okay. Ja, det er jo så første episode. Som I nok ved. Ja. Okay, Joachim, jeg ved godt, du ikke kan se. Hvor skal I bygge huset? Skov eller sand? Sand, ikke? Fordi der ligger en skov lige ved siden af. Eller det hedder en ørken, ikke strand. Ørken, ikke sand. Ørken. Nu hader jeg dig. Jeg hader også dig. Ups. Det gør du bare ikke. Sten. Stone ting. Stonevæg. Her skal vi bo. Ja, vi har allerede fundet et hjem. Dejligt nok. Har vi? Ja. Ikke så dum kommentator på, vel? Hvor? Må jeg spørge? En klippevæg kan jeg gøre. Tror jeg, i hvert fald. Vi kommer også til at lave nogle andre videoer, altså Joachim og Mikkel, en eller anden, der hedder Mikkel, og så kan vi også spille træ på nogle gange og sådan. Det kommer vi også til. Måske.
Joachim, for at sætte stemningen lidt op, henter du så lige iPad'en og sætter noget musik på? Du er slave. Godt musik. Okay. Efter den slags sang, slutter vi episoden. Det er godt, det ikke er nogen rigtig multiplayer-server. Så bliver vi bare griffet. Jeg kan nok alle sammen gætte, hvad det er. Den der Gustav. Joachim, det er ikke nogen god idé at vise til YouTube. Så må jeg gøre mig god. Jeg skal kunne leve op til din standard. Jeg må bo på lidt voks. For helvede, vi bare lege nogen til dig. Hvem vil ikke have lidt Gustav? Hvem vil ikke have lidt Gustav? Jeg har aldrig været i et mandefuldt tog. Oh my god, skal det blive en fabulous show? Jeg tænder lidt på dit cool rack. Det der forstår, skal der once in the tunnel, so you never go back. Jeg kan lide, når vi er lidt intime sammen i skumbad. Med lidt vin og lidt piger. Jeg kan smukke, hvis jeg giver det stærk, så giver jeg morgen mad. Hvem vil ikke have lidt Gustav? Hvem vil ikke have lidt Gustav? Jeg vender op og ned på dit liv med en dukke. Og for lækre mænd, ligesom Gustav til jer selv. Lukken, det er YouTube. Jeg sørger for, at du ikke kan sejre. Du kan takke mig, når du bliver Danmarks mester i nogen sæt. Jeg har planen, der var simpel og skælet. Jeg nåede jo, fuck med dit hoved, lad mig tro, at du er homo. Ingen tvivl, hvis vi brug for det voodoo. Så du kan tage den doggy style, ligesom du tog. Okay, homie, jeg tabte, skal sige den, jeg kender. Det var sjovt, da du fik den i brud. Så går jeg start, tog mig via voodoo. Nu kan jeg få den, jeg synes, jeg kan du kunne. Læg! Ah! Skønt hul. Og så slutter vi for i dag. Og det var så episode 1.